Jeg vil fortælle om den slags sprogindlæringsvanskeligheder, der bliver kaldt Specific Language Impairment, specifikke sprogforstyrrelser eller bare SLI. Det er, når man har svært ved at forstå sprog, at lære sprog og at tale. Børn med SLI kan være gode til aktiviteter, hvor de ikke skal tale eller forstå sprog. For eksempel sport og musik, eller billedkunst, eller at bygge ting. Og de kan være gode til at få venner. SLI er lidt af en gåde. Vi ved, at der ikke er én enkelt forklaring på, at sproget er så svært for børn med SLI. Men på den anden side ved vi også, at SLI ikke kan forklares af åbenlyse vanskeligheder, som for eksempel et syndrom eller fysisk sygdom eller en hørenedsættelse. De fleste børn med SLI har svært ved at tale, altså ved at danne ord og sætte ord sammen til sætninger. Det kaldes for ekspressive sprogvanskeligheder. Nogle af børnene med SLI har også svært ved at forstå, hvad andre siger. Det bliver kaldt for receptive sprogvanskeligheder. Det er ikke altid tydeligt, at et barn har svært ved at forstå sprog. Men for de her børn er det sådan, at de måske kun fanger et enkelt ord her og der, og altså ikke får fat i alt, hvad andre siger til dem. Når man har SLI, så kan sproget være påvirket på mange forskellige måder. Og en talepædagog eller en logopæd kan undersøge barnets sprog og finde ud af præcis, hvilke vanskeligheder med sproget det enkelte barn har. En del børn med SLI har svært ved at finde ud af, hvad ord betyder. Så de kan blive forvirret, hvis man bruger lange og svære ord, som for eksempel demonstrere og potentiale. Børn med SLI kan også have svært ved at forstå lange og komplicerede sætninger, som for eksempel, inden du laver regneopgaverne, skal du gå over på skolebiblioteket med dine bøger og aflevere dem til bibliotekaren. Og nogle børn kender ikke ret mange ord. Og selv hvis de kender et ord og ved, hvad det betyder, så kan det være svært for dem at huske det og finde det frem, når de skal bruge det. Når mange børn med SLI taler, så bruger de korte sætninger uden de rigtige småord og bøjningsendelser. Så de siger for eksempel, i går mig lege parken, i stedet for, i går legede jeg i parken. Og endelig så har mange børn med SLI svært ved udtalen af ord. De kan være svære at forstå, fordi de for eksempel udlader lyde eller bruger nogle lyde i stedet for andre. De kan for eksempel sige sådan noget som, Mardu har en dyttel, i stedet for Markus har en cykel. Men fordi vi ikke altid kan høre sprogvanskelighederne hos børn med SLI, så kan det være et skjult handicap. Det betyder, at børn med SLI måske ikke kan svare på det, som andre siger. Og hvis vi ikke ved, at det skyldes SLI, så kan vi komme til at mistænke børnene for at være dovne eller frække. Så det er altså vigtigt at finde ud af, om et barn har SLI, og også at kende hans eller hendes særlige vanskeligheder med sproget. Man kan godt komme til at tro, at hvis et barn ikke taler godt, så kan det heller ikke finde ud af andre ting. Men faktisk så er mange børn med SLI gode til alt muligt andet end sprog. Og det er vigtigt at udvikle deres talenter og opmuntre børnene på områder, hvor de kan få selvtillid. Hvis du har brug for hjælp til et barn med SLI, så har alle danske kommuner en pædagogisk-psykologisk rådgivning eller børnerådgivning, hvor man kan henvende sig. Tak fordi du kiggede med.